Og så har vi altså U19-starten i gang. Så vi kan spotte den store favorit, Albert Witten Philipsen, som altså ligger hårdt for den her. Kommer først over stregen. Det ligner, det er Hugo Rishøj, der er sat i hjulet. Ham allerede hans holdkammerat fra Tjerning. Og så her står de altså af, men Albert han fortsætter altså lige over. Og nu begynder han altså at sætte kniven for alvor ind. Hold da op et tempo, Albert Witten Philipsen han har sat her fra start. Så får vi altså Albert Witten Philipsen her på her off-camper område. Og han kan næsten holde den henover. Forsvarende mester, han kan... og han styrter her, Albert Philipsen. Han er simpelthen nede. Han mister simpelthen balancen. Nu virker det til, at han har havde lidt dampen af. Nu har han fået det hul, han gerne vil have måske. Han er simpelthen i pit nu. Han skal altså have en ny cykel. Det er jo sådan i cross, at man kan få en helt ny cykel. En ny, ren cykel, når man har for eksempel været styrtet, som Albert Witten Philipsen har været. Og så kan du altså få vasket din anden cykel imens. Og det bliver Albert Witten Philipsen, Danmarksmester i cykelcross 2024 i juniorklassen. Ja, det er super fedt. Jeg har arbejdet ret meget hen mod den her, for at prøve at optimere på teknikken. Starten er gået. Der er Kallestrup. Jeg har simpelthen lavet fronten. Vi ser igen her, at de er nødt til at gå med cyklen. Og Kallestrup, der har taget fronten og bliver ved med at... Andor Lisbø, hun lader sig altså kalde på rutinen og ligger bare på hjul. Ligger hun pres på her, Andor Lisbø. Det kunne det godt ligne. Så Kallestrup, der må hænge efter igen. Har jo altså rutinen, som jeg var ved at ende på før. Ja, hun er... hun er simpelthen... Hun skrider simpelthen Andor Lisbø. Hun er bagved sig, Obo Kallestrup. Men Andor Lisbø, hun var altså lige en tur i gulvet der. Hun kommer op på cyklen igen. Og den træder op i fart. Nu skal hun rigtig vise fansene, hvad det er, hun dur til, og hvad de er kommet for at se. Kan hun lige nå at hente en rytter til sidst? Det tror jeg faktisk godt, hun kan. Hun kan lige nå at spise hende, og det må der være motivation for hende. Op i fart, rundt i hårnålesvinget her, og hun slog hende nærmest i snuptag. Hun kommer her. Yes. Når hun? Ja, det når hun. Op i fart. Accelererer. Det er altså vigtigt at komme enten foran eller bagved, så hun får det gode billede. Jeg har altså ikke lyst til, at der kommer en, men hun giver ikke op hende rytteren foran. Jeg tror bare, hun lader hende køre forbi Andor Lisbø. Hun vil brunes og hædres alene. Sådan må det også være. Sådan at hun fortjente dansk mester i cykelcross i Dame Elite. Det bliver altså Andor Lisbø fra Dansk Mountainbike Klub. Stort tillykke skal lyde herfra. Så skal vi have en kommentar fra Danmarksmesteren. Det er super skyld, jeg lige selvfølgelig. Hvordan føles det at vinde den her? Det er helt sikkert. Jamen det føles jo helt vildt godt. Jeg blev verdensmester i Dame 40 her i starten af december, og det var jo egentlig målet. Og så er det jo bare ekstra lir at gøre det her i Dame Elite. De kæmper sig igennem positionerne. Nu man har kørt afsted fra start af, kan jeg se, var det Daniel Weiss en af dem? Det lignede i hvert fald Decathlon-tøjet. Ham her rytteren vi har med, jeg tror ikke det er Bjørn Andreasen, for så tror jeg vi var længere oppe. Weiss har taget føring, siger Joachim Barbo, og man kan se, hvordan de arbejder på cyklerne. Weiss kører der. Og Weiss han ligger altså hårdt fra start. Man kan godt se, at han er en rytter, der har international erfaring, har kørt i de her... Jeg tror, det er Bjørn Andreasen, vi har bagefter ham. Ellers så er det Karl Erik Rosendal, der også er fra Adventure Cycling Unity. Vi kan kende på de her blågrønne trøjer. Han får altså ikke lov at komme afsted, Daniel Weiss. De to drenge fra Adventure Cycling Unity, de spiser altså efter ham her på at se det her sandstykke. Hold da op. Det er overraskende det her. Og kommer igennem mudderet og se, hvordan det bare står op til begge sider. Der får lige nu Bjørn Andreasen, der altså også er verdensmester i noget. Det er bare i e-cykling, og det må man sige er noget helt andet. Er det ikke ham? Og ganske rigtigt, det er Bjørn Andreasen og Karl Erik Rosendal i hælene af ham. Der her. Og Daniel Weiss har altså taget føring nu. Det er altså rutineret lavet af den unge rytter. Selvom han ikke er ret gammel, så er der altså ikke nogen tvivl om, at man godt kan se, at han har kørt løb i udlandet i Belgien og Holland. Så det kunne ellers være meget praktisk med brune bukser i dagens anledning, når det nu er mudder, vi kører i. Det her er et spændstykke. Her skal man altså holde tungen lige i munden og se, hvor meget vand der er nede i bunden. Går fra helt tørre forhold til noget med våde forhold. Holder tager den lange vej rundt. Kan han køre op over? Han angriber op og se, hvordan han bare får gang i farten. Med det samme. Og han kan også godt holde den henover, kan han ikke? Jo, det kan han nemlig. Det går almindeligt stærkt. Nej, igen hopper han af med det samme. Og vi ser noget af den her off-camper på dronebillederne. Se, hvordan de bare er virkelig svært ved at komme igennem. Her kan man altså se, hvordan det er hurtigere at løbe. Og se, hvordan det skrider for rytteren der foran. Er det Karl Erik Rosendal? Det tror jeg da. Ja, det kunne være sjovt at tælle, hvor mange gange det sker. Her på se trapperne, han
tager simpelthen 2 trin ad gangen, ser det ud til. Her hvor han tager endnu en rytter, der lige bliver kaldt hen. Støjemarker. Jeg kommer altså her. Spændende at se ham. Øj, bare se hvor glat der er her. De tør simpelthen ikke køre ned, nogle af rytterne. Det tyder altså bare på at vise, at det er sikkert Daniel Weiss, der bliver Danmarksmester. Kan der ikke være nogen tvivl om. En flot som dansk mester. Her bliver det Danmarksmesteren Daniel Weiss i dansk cykelcross. Hvordan føles det, at du lykkedes med det, du satte dig for? Ja, men det føles rigtig godt. Jeg er mega glad. Altså det var det, jeg kom efter. Og det gik pisse godt, så jeg er super godt tilfreds. Det var rimelig suverænt, du sejrede i dag. Havde du regnet med, at det skulle være så overlegent? Ja, altså jeg havde regnet med at komme med at få et hul på noget omkring første omgang, og så havde jeg ikke voldsomt meget tøj på, så er det selvfølgelig det godt, så jeg holdt bare tempoet op for at holde varme.